Vi, der har valgt at være selvstændige og drive vores egen virksomhed, er individualister. Vi kan selv, og vi vil selv. Men vi er også rationelle og resultatorienterede, og derfor søger vi fællesskab, hvor vi kan se fordelene ved det. Netop sådan et fællesskab finder du i den lokale håndværker- og industriforening. En sammenslutning af selvstændige med mange forskellige baggrunde. Det er her, vi selvstændige møder hinanden, og det er her, du får et netværk, du kan trække på, og ligesindede at udveksle erfaringer med. Selvfølgelig hylder vi også det gode danske håndværk. Rundt om i landet arrangerer flere foreninger endda medaljeuddelinger, hvor de dygtigste lærlinge og elever bliver belønnet. Gennem håndværksrådet påvirker håndværker og industriforeningerne både politikere og embedsfolk for at sikre, at love og regler også tager hensyn til selvstændige og vores interesser. Hvis vi som selvstændige ikke arbejder sammen om fælles interesser, så har vi tabt på forhånd. Derfor meldte jeg mig ind i en håndværkerforening. Hvis du som selvstændig vil have indflydelse der, hvor det betyder noget for dig og din virksomhed, er du nødt til at stå sammen med andre selvstændige, både lokalt og på landsplan. Kontakt din lokale forening og hør mere om alle de andre fordele, du kan få som medlem af din håndværker- og industriforening. Afhængig af foreningen koster det mellem 20 og knap 100 kr. Om måneden.